rasende dyr. Det er hunanden, vi ser her. Nu står det med siden til. Nu kommer der en hanne. Og den prøver at gøre sig til over for hunanden. Det virker ikke. Nu lægger hunanden sig ned. Hun er træt. Jeg tror ikke, du skal hoppe, hvis du skal gøre det. Sikke fin hun er. Hvorfor kan vi ikke bare blive tæt på? Hun fryser, tror jeg. Derovre bader ænderne i det kolde vand. Det vil Peter Ejgil også gerne.